Blinde ledere, det har jeg også lyst til at sige lidt om, fordi når der vi taler om ulve i forklæder, og at der er forskel på ulve og sorte får, fordi der er forskel på et får og en ulv, så er der også forskel på ulve i forklæder og så blinde ledere. Og jeg synes egentlig også, at blinde ledere er et tema, som jeg har lyst til at sige noget om, netop når vi taler om alt det bedrag, der foregår omkring Donald Trump. For jeg er rigtig mange, synes jeg, forkyndere og evangelister, influencer og sådan, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde ledende skikkelser, toneangivende mennesker, nogen, der har en stemme ud til flere mennesker, som egentlig ikke afslører alle de ting, der er omkring Donald Trump, men som egentlig bare sådan lidt rider med på den her bølge. Og det, jeg synes bare, at jeg har lyst til at sige noget omkring det her. Jeg tror ikke nødvendigvis, at jeg kan, omvende de her influencer og forkyndere og prædikanter og jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde dem, ledere af en eller anden slags. Det tror jeg ikke nødvendigvis, at jeg kan. Men jeg kan sige nogle ting højt, sådan så at dem, som følger dem, måske kan begynde at overveje nogle ting i forhold til, hvem det er, de følger. Og at det her egentlig også er noget, man skal være opmærksom på. Hvem er det egentlig, man lytter til? Hvad er det for nogle ledere? Er de seende, eller er de blinde? Og vi kan alle sammen have nogle blinde vinkler og sådan noget. Men alt det, der foregår omkring Donald Trump, det er så alvorligt. Når først man begynder at se, hvad der er inde bag forhænget, at det kan man ikke sidde og overhøre. Det er et kæmpe bedrag, kæmpe cover-up. Og netop fordi, at sådan en som Elon Musk, han er med, har været helt inde i magtens centrum, så er der virkelig grund til, at alle alarmklokker skal ringe. Fordi at han er transhumanist, og han hejler. Og så kan vi prøve at lægge tingene sammen. Og han er frontperson på den her Neuralink, som er en totalt giftig hjernechip, som kan ødelægge, jeg ved ikke hvor meget. Og der er tale om det her telepati, der er tale om, jeg tror også det hedder telegenetik eller sådan noget. Det vil sige, at man med tankens kraft kan connect med den her teknologi. Sådan så hvis man er lam og sådan noget, så kan man bruge den her teknologi via tankens kraft. Og sådan noget. Det er det mest vanvittige, vi har med at gøre her. Og så har vi en masse blinde ledere af forskellige slags inden for forskellige områder, som rider med på den her Trump-bølge, som rider med på MAGA, Make America Great Again, The Golden Age, hele det her bedrag. Fordi det er jo også dejligt, og han siger også nogle ting, der lyder kristent, sådan noget, men det er overhovedet ikke kristent. Det er frimureri fra inside, outside, hele vejen igennem. Jeg ved ikke, om jeg skal advare imod de blinde ledere. Nu kommer der, sker der et eller andet inde i busken. Nå. Jeg er lige ude i det fri her, så man kan ikke helt styre, hvad der sker omkring en. Men jeg ved ikke, om jeg skal advare omkring de her blinde ledere også. Det kan faktisk godt være, jeg skal. Og holde dem lidt til ansvar også i det her, hvad det egentlig er politisk, de også står for. Ja. Det er ikke sikkert, at man får så meget ud af at advare den, men så kan man være opmærksom selv på, hvem det er, man følger, og også være med til at sætte en ny kurs, sætte en ny diskurs, rent politisk. Fordi når man også følger og støtter de her blinde ledere, så bliver man på en måde også selv lidt en del af det her bedrag. Og vi har ikke brug for mere bedrag, vi har brug for mindre bedrag. Så nu har jeg i hvert fald sat lidt fokus på de her blinde ledere, og jeg beklager forstyrrelserne inden for busken af. Jeg ved ikke, om det skulle understrege min pointe.